og velkommen. Jeg vil snakke til 16-årsalderen. Vi starter lige med en joke. Hvad er ligheden mellem et HTH-køkken og Poul Nyrup? Lover og skuffer. Hvad er 16-årige så modne som 90-årige? De er forberedt til medbestemmelse, medansvar, rettigheder og pligter i samfundet. De bidrager økonomisk til samfundet. De har indflydelse på valget, de kan flytte mandater. Den politiske interesse for de unge er meget stor, og vi følger udviklingen i de andre lande. De har de samme myndighedslov som 18-årige. De har et fælles vidensgrundlag fra deres grundlæggende uddannelse. Den demokratiske deltagelse bliver større ved de unges deltagelse, og man får friske synspunkter, fordi de unge udligner de ældres holdninger. Og så vil jeg lige tilbage med en joke, da vi har noget ekstra tid. Hvad er idealvægten for en socialdemokrat? 1,5 kilo, men så kommer urnen også oveni.